I begyndelsen til det liturgiske år de sidste tre år, der har vi på Pastoralcenteret udgivet et lille hæfte, som hedder Indføring til Evangelierne. Et til Markus, et til Matthæus og et til Lukas året. Men hvor blev Johannes af? Ja, det kan vi høre om i denne video. Hvert liturgisk år er det primært en evangelisterne fra de tre synoptiske evangelier, vi hører i søndagens evangelium. Johannes, som er det fjerde evangelium, ja, ham hører vi sådan lidt spredt ud i løbet af året. Og der er faktisk nogle gange i løbet af året, hvor vi hører ham hvert år, uanset om det er A, B eller C. Johannes evangeliet er ikke et af synoptiske evangelier. Det er en lille smule anderledes. Det indeholder nogle andre fortællinger og en anden struktur. Johannes evangeliet blev forholdsvis sent anerkendt af den unge kirke. Det skyldes blandt andet, at den ikke blev brugt i alle kirkerne, men også at den blev brugt, eller skal vi sige misbrugt meget, i nogle af de gnostiske bevægelser. Men fordi det blev brugt i nogle af de store kirker alligevel, så da det var, man fastsatte, hvilke dele af skrifterne var Inspireret og dermed dannede det nye testamente, ja, så blev Johannes inkluderet som et af de inspirerede skrifter. Men hvem var så forfatteren? Hvem har forfattet Johannes Det ligger jo næsten lige til højrebenet at tænke, at det er apostlen Johannes. Og det er også det, som det meste af traditionen har sagt. Ikke mindst, fordi allerede meget tidligt kirkefaderne Ionæus, han skriver, at det er apostlen Johannes. Men i dag tvivler de fleste nok på, at det er aposten Johannes. Det er der forskellige årsager til, og det er nok lidt for langt til at komme ind på her. Den mest gængske teori om forfatteren til det fjerde evangelie, det er, at han faktisk er navneløs. Men vi kender ham faktisk fra Johannes evangeliet som den elskede disciple. Det er altså en teori om, at aposten Johannes og den elskede disciple er to forskellige. Blandt andet fordi, det, der er særligt ved Johannes evangeliet, det er, at Jesus er i Jerusalem flere gange. Det er som om, at forfatteren til evangeliet opholder sig i Jerusalem og ser Jesus og apostlene, når det er, at de kommer forbi Jerusalem. I Johannes evangeliet kommer Jesus faktisk ikke mindre end tre gange til Jerusalem, hvorimod de synoptiske evangelier er det sådan primært én gang. Den elskede disciple er lidt særlig. Han er en sådan lidt karismatisk og lidt mystisk person. Han er også en person, der er kendt i Jerusalem. Han er kendt Nicodemus. Ja, han lægger også i sit hoved mod Jesu bryst til den sidste nadver. Han er altså alligevel en del af inderkredsen. Og han kan også gå med ind, når der er til rådsmøde, hvor Jesus han bliver dømt. Der, hvor Peter må blive udenfor. Det er også den elskede disciple, der sammen med Maria, som de to eneste står under korset, hvor Jesus selv, inden han dør, til den elskede disciple siger, her er din mor, og til Maria siger, her er din søn. Der er altså noget helt særligt her ved den elskede disciple. Johannes evangeliet er nok primært skrevet af den elskede disciple, eller kommer fra den tradition, men der er nogle senere tilføjelser. Det er altså ikke så meget kun én person formentlig, som har skrevet evangeliet, men er resultatet af flere personers arbejde. Der er nogle særlige kendetegn ved det fjerde evangelium. For det første så indeholder det nogle meget lange og ofte meget personlige beretninger med enkeltmenneskers møde med Jesus. Vi kender blandt andet historien om Johannes Støberen. Vi kender historien om den samaritanske kvinde, som har en lang dialog med Jesus, og ikke mindst også med Nikodemus, der har en lang samtale med Jesus midt om natten. I Johannes evangeliet, der finder vi heller ikke nogen bjergprædiken. Der er ikke, I skal gøre sådan og sådan. Nej, faktisk er der kun et eneste bud. Elsk en anden, ligesom jeg har elsket jer. Og i det fjerde evangelium, ja, der finder man også kun to lignelser. Lignelsen om en god hyrde og lignelsen om vintræet og grenene. På en måde så er Johannes evangeliet meget antiautoritært. Det er meget karismatisk på en eller anden måde, kan man sige, fordi det er også her, hvor Jesus siger, at heligånden vil lære jer alt, og I skal slet ikke bekymre jer. I har slet ikke brug for nogen, der fortæller jer, hvad I skal gøre. Nok en tradition, som måske er forsvundet en lille smule. Og måske ikke mindst vigtigt for netop denne præsentation af det fjerde evangelium, ja, så er fokus på hele Johannes evangeliet selve korsfæstelsen. Opstandelsen Ja, det er lidt ligesom en tilføjelse, et appendix, noget der ligesom skal med. Men det er netop på korset, hvor vi ser, hvem Gud er, hvor vi ser Jesu sande natur. Det er der, hvor han viser sin herlighed. Det er ikke den lidende Kristus, det er ikke den lidende frelser. Der er ikke nogen have, hvor han sveder blod, og han er bange og siger, at lad denne kald gå forbi. Nej, Jesus er målrettet og går mod korset, velvidende at det er det, der er meningen, at det er der, han viser, hvem han er, det er der, han viser sin sande natur, det er der, han viser Guds kærlighed til menneskene. Og opstandelsen, ja, den kommer derefter som en konsekvens. Så derfor er det den sejrende Kristus, som meget målrettet går mod sin sejr. Og således supplerer Johannes evangeliet ganske godt de tre synoptiske evangelier, som vi ellers primært læser de tre liturgiske år om søndagen. Men lad os prøve at se nogle af de tekster, som vi finder i Johannes evangeliet, som bliver brugt hvert eneste år. Der er også nogle gange i løbet af søndagen, hvor der vi hører Johannes evangeliet, men det svinger lidt fra A, B og C. Nogle år så hører vi her mere i fastetiden, nogle gange mere i påsketiden, så der er lidt forskel. Men nogle af de gange, hvor vi hører ham hvert eneste år, det er, ja det første, det er faktisk juledag. Der hører vi nemlig den meget kendte og elskede prolog til Johannes evangeliet. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud, og ordet blev menneske, og så videre. Vi kender det udmærket godt. Og næste gang, vi altid hører Johannes evangeliet, det skal torsdag. Skal torsdag, tænker vi måske, at der vil det være logisk, at vi hører det her evangelien, som fortæller fra den sidste nader. Men Johannes evangelie er der ikke nogen sidste nadver. Derimod er der beretningen om fodtvætningen, som vi hører. Når det er kirken vælger Johannes evangelie lige til skære så er det også fordi, at det faktisk slet ikke er evangelierne, som har den ældste beretning om den sidste nadver. Den finder vi hos Paulus, og den hører vi også som anden læsning til skære torsdag. hører vi igen Johannes evangelie. Det er hele passionshistorien. Vi har jo lige hørt passionshistorien Palme Søndag, men der bliver den taget fra Matthæus, Markus eller Lukas, og her langfredag, der er det altid fra Johannes evangeliet. Og påskedag, ja, der er nogle valgmuligheder, men oftest så er det, vælger man at høre fra Johannes evangeliet. Og Maria Magdalene, der kommer ud til graven og opdager, at den er tom, bliver helt forfærdet, skynder sig tilbage til disciplen og siger, at han, han er, og skynder sig og siger, at han er blevet væk. Og to, det løber så derhen. Peter, som hvad kan vi sige, lederne af apostlene og den elskede disciple. Ja, faktisk så kommer den elskede disciple derude først, man venter på, at Peter går ind. Og Peter undrer sig, men den elskede disciple ser og tror. Det er den elskede disciple, der hele tiden også over for Peter viser hen på, hvem Jesus er. Det er også den elskede disciple, der genkender Jesus, når han kommer ja, til ham, mens de er ude og fiske lidt senere. Og Næste gang vi hører fra Johannes evangeliet, det er så anden søndag i påsken. Fordi der hører vi om, hvordan Jesus viser sig allerede dag for apostlene, mens de er lukket inde og siger, frygt ikke, og han blæser ånde på dem, så at de må modtage heligånden allerede der. Det er det samme evangelium, vi også hører til Pinsedag. Og Pinsebegilen, ja, der hører vi lige den første halvdel af netop her, kapitel 20, at den, som tørster, skal komme til mig, og fra hans indre skal der rende strømme af levende vand. Ja, og dermed taler han jo også om heligånden, som vi må modtage. Som sagt er der andre gange i løbet af kirkeåret, hvor vi også hører Johannes evangeliet, men det svinger lidt. Så de her gange, dem hører vi hver gang, og jeg tænkte, at det var fint lige at tage dem med. Jeg håber, du har fået en lille smule inspiration, og det hjælper dig også til at kunne få forkyndt Guds ord, som netop kan styrke os alle sammen.